Og du snakker selv om, at top 4, det er noget, du håber på. Du er ikke bange for at køre for høje forventninger op til spillerne og måske også lokalområdet? Nej, det er, fordi man er lidt langt hen ad vejen, så er det omkostningsfrit. Altså, det står jo udelukket for mine regninger. Det havde jeg også sagt i forhold til denne sæson her. Vi vil rykke op, der vil komme bump på vejen. Det sagde jeg til et sponsormøde for et par måneder siden. Altså, der kommer også bump på vejen, men vi rykkede op alligevel. Så det vil jo altid være sådan, at når man står som træner, så har man lidt anden fornemmelse end omgivelserne måske kan have. Fordi jeg ved, hvad spillerne besidder. Jeg ved, hvor meget jeg kan presse dem, og jeg ved i bund og grund, hvad vi kan lykkes med. Og så er det jo selvfølgelig afgørende for, at man lykkes med tingene også, ikke? Men det er jo det, hvor vi også snakker om den her rutine, der er i holdet, er jo med til at bære spillerne igennem en gang imellem. Nogle af de rutinerede spillere, som der også har den her ro, når tingene spidser lidt til os. Så jeg mener seriøst, at mellem de fire bedste, det er absolut en mulighed for os, og det er helt klart den målsætning, som vi også har. Og den vil vi sikkert også melde ud lidt mere officielt på et tidspunkt, fordi det er også et projekt herude, som der også er brug for at få meldt nogle ting ud, som folk kan tro lidt på os. Og så handler det også om for os som klub hele tiden at bygge på. Og hvis vi gerne vil det også, så handler det også om, at vi kommer med i slutspillet i hvert fald. Og derfra kan få nogle endnu bedre modstandere, nogle endnu bedre kampe. Det kunne være fint. Ja, vi kommer op i anden division. Det betyder den her strukturændring i hvert fald for os, hvor i efteråret, der er det kun jyske hold, vi møder, mens man i foråret helt sikkert kommer til Sjælland og Fyn en hel del gange. Hvordan er det noget, du glæder dig til? Det bliver nogle lidt længere busture, og man kommer måske lidt tættere på hinanden i bussen, end når man tager en tur til Kolding Boldklub for eksempel. Ja, vi glæder os selvfølgelig til, at det her med, nu kommer vi jo op, og der er også en, der er formentlig en bedre opsætning omkring kampen også. Nu kan man så sige, den måde, vi afvælger vores hjemmekamp på, er fantastisk med rigtig mange mennesker. Fint stadion, flot setup, der er mange, der følger os også omkring de forskellige medier, som du inklusive dig selv er god til at få sat i søen også. Så er der selvfølgelig også nogle andre divisionskamp, der ikke har det samme snit, som vi nu engang kan herhjemme. Men den del har vi jo også prøvet i Danmarkserien at komme ud og spille for 45 mennesker nede i Højfyn. Nu kommer der måske nok lidt mere her i anden division, men det vil stadigvæk bære præg, at det stadigvæk også, tror jeg, i hvert fald den række, der har de bedste forhold, de flotteste rammer. Og det vil selvfølgelig også være med til at motivere mange af de hold, der kommer herop også. Men det er jo selvfølgelig bare med til at gøre kampene endnu mere spændende. Så kommer vi op og spiller mod nogle hold, som der også har været etableret i anden division i nogle sæsoner. Og det gør selvfølgelig også, at de klipper godt på til opgaverne. Vi har en del Aarhus-hold i puljen, og det er altid svært at vurdere Aarhus-holdene, fordi der flytter spillerne meget rundt, og der kan også komme kvalt i en stor by en masse spillere til undervejs i en sommerpause. Så, men vi må prøve at se, når vi nærmer os sæsonen, hvordan de forskellige hold tager sig ud. Ja, med far for at lægge alt for meget pres på andre klubber, så skulle man nå top 4, så kunne man godt se frem til at måske møde nogle traditionsklubber, som Frem og AB og Næstved givetvis også. Vil det være en sådan lidt ekstra gulerød at komme med, fordi det vil helt sikkert være foran lidt større tilskuer, eller flere tilskuer på udebanen. Vil det være en ekstra gulerød for spillerne, skulle man komme i top 4? Ja, det kunne da være, altså det kunne være rigtig fint, fordi det er jo så et af vores steps, vi gerne vil tage som klub også. Det er jo, at altså for man skal blive ved med at bygge på, jamen så skal man jo også møde nogle bedre modstandere. Det får vi først og fremmest lov til at gøre nu her i efteråret, hvor det er stærke modstandere. Men der er ingen tvivl om, at de sjællandske hold har også traditionsvis nogle rigtig stærke hold. Også man må sige, det er AB Næstved, der er rykket ud af første division lige nu også. Ikke? Så det er, der er ingen tvivl om, det bliver, hvis man kan komme med det i det her slutspil her, så bliver det nogle kampe, hvor der kommer meget mere intensitet i tingene, der kommer meget mere på spil også, fordi der er det jo et spørgsmål om at se, om på nogle hold, om de kan rykke i første division også, og der er vist så rigtig meget på spil også økonomisk. Men du føler, at klubben er gearet på alle ledere og fronter til, at man skulle kunne kæmpe med op i toppen. Du har mange gange roligt sat op herude. Du mener stadig, at det er noget, der helt sikkert kunne være med i top 8 i anden division. Altså jeg mener i hvert fald, at det her efterår, vi skal igennem, jamen der er det jo, altså der har vi jo alle forudsætninger for at komme med os. Så er det klart, at hvis man kommer med i slutspillet, så vil der også være, så vil der jo være hold, som der træner mere end måske vi også gør, nogle af de der klubber, som der virkelig satser. Men altså først og fremmest, så handler det jo om, at vi får på en eller anden måde hurtigst muligt at etablere os i den pulje, vi er i, og så skal vi mellem de fire bedste. Det er helt klart vores målsætning.
så ved man selvfølgelig også godt, at kampene bliver meget mere lige derop, og det her med dagsformen og marginalerne igen kan være afgørende. Men altså, jeg mener stadig ud af 8 hold, og der er 4, der kan komme med. Altså, det skal vi simpelthen gå efter. Cool. Og så lige til allersidst, tænker jeg, vi har spillet herude foran en del tilskuere, siger du selv også. Jeg mener, vi ligger på et snit på 470 stykker eller sådan noget for hele sæsonen. Er der noget, du vil sige til tilskuerne, til de frivillige, der møder op som en tak for sæsonen, der er gået? Ja, jeg tror, jeg har efterhånden også nævnt det nogle gange, også i forbindelse med vores optagter, ikke? Men altså, det er jo klart, når man har en hjemmekamp, hvor man involverer 60 frivillige mennesker, jeg tror, vi er op omkring i både forhold til loungen, i forhold til boderne ude på stadionerne derude, hvad det hedder, de her folk, som der står i ved indgangen og alt det her. Det er mange mennesker, som vi sætter i gang på en søndag i 5-6 timer. Og det synes jeg, det er lige så imponerende her, som det er så mange andre steder. Men der er bare sådan en, når man kommer, der er sådan en stor glæde ved det hele, fordi at tingene bliver gjort, går ordentligt herude, og der bliver, man forsøger virkelig at køre det op på et højt niveau. Og det kan man godt mærke, det er der enorm glæde ved de folk, som der går og hjælper til herude. Og den vej rundt, så er de jo med til at gøre det super interessant for spillerne, og selvfølgelig også for vores modstandere. Og der igennem, der skal de have en fantastisk, skal man sige, løft på hatten herfra. Nu har jeg prøvet også rigtig mange ting, og men på en eller anden måde, så er der sådan en lidt speciel stemning herude, og den kan jeg rigtig godt lide. Ja, og du nævnte selv i et interview til bold.dk, at du var rigtig, rigtig glad herude, og havde ikke nogen tanker om at skulle væk lige forløbig i hvert fald. Hvor vigtigt er sådan et lokalområde for sådan en træner som dig, der kommer langt ud fra, at du mærker den opbakning, der er til både holdet og os der selv? Jamen, det er jo afgørende, fordi vi kan jo se, når vi kigger lidt på vores trup og sådan noget, ikke? Altså, hvis vi gerne vil tilknytte nogle af de her unge elitespillere, jamen, så kommer de jo langvejs fra. Det er ikke bare som i Københavnområdet, hvor de kan cykle til træning. Altså her, der skal de virkelig ud og sidde lang tid i en bil, og det har vi jo også. Vi har jo også biler både for Aarhus og Silkeborg, Esbjerg også. Og det gør jo i hvert fald, at man virkelig skal ville det her, ikke? Fordi det er mange timer, man bruger, inden man kan komme til træning også. Så det handler jo for os om at hele tiden at være opmærksom på, hvad der foregår rundt omkring. Ja, og så lige, nu er det til allersidst. Sommerferien her for dig, kommer det til at gå med fodbold, eller er det også 2-3 uger for dig, hvor du har mulighed for at komme lidt ned på nul igen og slappe af? Den her uge, vi går ind i her, der er vi selvfølgelig ferie for, eller vi har en pokalkamp på tirsdag, eller så er der jo ferie, men fodbold, det kommer man aldrig til at lægge fuldstændig, selvom man har ferie. Men jeg vil selvfølgelig forsøge at prøve at få slappet lidt af også, fordi det har også været en hård sæson for mig også som træner. Det har været meget intensivt, og der er meget træning i det, og der er også meget, meget tid i det som træner også. Så det handler også om en gang imellem lige at få lagt lidt til side, og så få lavet batterierne op, og så er man klar. Og inden vi ser os om, så er vi jo rent faktisk i gang igen. Super. Tak så.